Godmorgen mine damer og herrer, velkommen til den her vlog. I dag der er det søndag, jeg skal til Orlaprisen, hvor jeg er nomineret med min bog i kategorien bedste bog, man bliver klog af. Så det er sådan en lidt voldsom kategori, synes jeg. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg vinder. Nu må vi se. Jeg skal i hvert fald køre nu til Aarhus. I dag der er det søndag, det vil sige, at stormen Ingolf er i gang endnu. Så alle andre fra mit forlag har meldt afbud, fordi de kommer helt fra Sjælland. Så broen er lukket og sådan noget. Det er ret ærgerligt, men sådan er det ligesom. Det er Ingolf, vi skyder skylden på. Hvad hedder det? Så nu vil jeg køre, og så ser vi, om der ikke alligevel er en masse sjove mennesker op til Orlaprisen. Og der gik min mor bag mig. Kunne I se det? Jeg kommer til Aarhus. Jeg holder inde i Dok 1, som den her bygning hedder, hvor at, der er Orlaprisen. Og jeg har lige kørt min bil hen i sådan et p-hus, hvor bilen bliver kørt ned lige om lidt. Og det er jeg ret nøje over. Prøv her, det er simpelthen for underligt, det her. Det skal vi lige se. Nu har jeg lige sat mit kort i. Jeg har for nøje over det her. Det har jeg altså ikke prøvet før. Jeg håber, at jeg får min bil igen, og den ikke bare bliver kvast. Sådan. Jeg har fået mit kort igen. Bliver den så kørt ned, eller hvad? Nej. Farvel, Britney. Nu er vi kommet ind til Orlaprisen. Og Christina, hvad var du ved at gøre? Hvor snæver dig? Det synes jeg ikke. Godmorgen. Ja, nu starter det. Og rigtig gerne velkommen. Det er godt at se jer. Jeg skal overrække en pris. Jeg er i gang med det, vi kom for. Det er lovægt. Det er lovægt. Hvad det er for nogle bøger, I har stemt på, og hvad for en bog det er, I synes, man bliver allerklogest af. Jeg er vildt imponeret over, at 50.000 stemmer er der blevet afgivet. Sådan bliver Rasmus Brohave af Rasmus Brohave. Tusind tak for, den er flot. Hold op, det må jeg nok sige. Men tusind tak til alle, der har stemt. Det er jo jeres skyld, at det her har kunne lade sig gøre. Og tusind tak til alle, der har læst bogen. Tak til mit forlag, Carlsen. Tak til min redaktør, Christine. Og tak til Christian Wolfing, David Pappy Birk og alle mulige andre mennesker også. Tak. Jeg kan slet ikke huske dem alle sammen. Jeg er virkelig glad for det. Jeg husker for et år siden, da Orlaprisen blev holdt sidst, der var ved at skrive bogen, og der sad jeg og tænkte, det kunne være virkelig fedt, hvis man en eller anden dag vandt Orlaprisen, men så tænkte jeg, nej, det gør jeg nok ikke. Men det gjorde jeg, og det er jeg helt glad for. Så tusind tak for det. Orlapris, og den gives i. Og du har fulgt det sammen med Rasmus, så I jo, kan man sige, startede fra samme kul der. Ja. Var du klar over, hvor stort det ville blive? Mine damer og herrer, det er slut. Det her lille bitte show, det varede kun en time, og det var meget hyggeligt. Der var ikke så voldsomt mange publikummer, så det var meget sådan en time, og det var rigtig hyggeligt. Men prøv at, jeg vandt Orlaprisen, så tusind tak. Nu skal jeg lige ned herfra. Til alle, der har stemt på mig, det er jeg så sindssygt glad for. Tak til mit forlag, Carlsen. Tak til redaktør. Tak til dem, der har været med til at skrive bogen osv. Det er virkelig fedt. Jeg er så glad for den. Bedste bog, man bliver klog af 2017. Til Orlaprisen. Nu er vi kommet væk fra Dok 1, hvor at den her pris blev afholdt. Jeg sidder nede på en restaurant, der hedder Teater Bodegaen, tror jeg, i Aarhus. Og der får vi noget lækker mad, fordi at det endte med, at der faktisk kom nogen fra forlaget også. Jeg var ikke helt på egen hånd. Og så sidder jeg her med min dejlige pris. Jeg får en Weiner Schnitzel. Så det er lækkert. Vi sidder bare og får noget mad. Og så er der en til pris her. Der er altså to vinder ved bordet, og det er sejt. Nu har jeg været inde at spise, og nu er jeg på vej hen til min bil igen. Nu skal vi se, om jeg kan få den op af det der skide hul, som den blev sænket ned i, eller den der parkeringskælder. Underjordiske parkeringskælder. Nu prøver jeg lige at se, om jeg ikke kan finde hen til der, hvor jeg hejste ned. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad terminal det var i. Hvad nummer. Det er ikke så godt, men det skal jeg lige finde ud af. Så vi håber, at jeg får Britney tilbage lige om lidt. Jeg har lige fået at vide på en skærm, hvor jeg skulle sætte mit kreditkort ind i, at jeg skulle gå ind til P-Box 1, men der sker ikke rigtig noget, og jeg kan ikke trykke på noget overhovedet, så jeg aner ikke, hvordan jeg får min bil lige nu. Der har vi Britney. Det er altså det mærkeligste, jeg nogensinde har prøvet, men det er fremtiden. De bliver simpelthen kørt ned fra en af en robot. Det er for sindssygt. Men nu, der er jeg sådan set... nu er der sådan en, der bipper. Stop. Stop. Den er stoppet. Nu vil jeg køre hjem, fordi jeg skal ikke rigtig med i Aarhus. Så nu ses vi bare om et par timer hjemme med mig. Og så blev det lige pludselig 2 timer senere. Jeg er nu kommet hjem. Jeg har lige været inde på min Facebook og lavet sådan en lille video her, hvor at jeg takker for prisen, fordi at jeg er
helt vildt taknemmelig for den. Jeg ved ikke, om jeg har givet nok udtryk for det i den her video, men jeg er i hvert fald, skal lige vende jer om igen. Sådan der, øj, nu er lyset gult. Kom, skift farve, skift farve, skift farve. Det skifter overhovedet. Jo, nu skifter det farve. Sådan der. Hvad hedder det? Jeg er helt vildt taknemmelig for den her pris. I skal virkelig vide, at jeg sætter kæmpe stor pris på... Jeg siger meget pris i den her video. Jeg sætter kæmpe stor pris på, på alt jeres støtte. Jeg vil ikke kunne, overhovedet ikke kunne have gjort det. Det uden jer. Hvad hedder det? Nu, der skal jeg lige have fundet et plads til den her marker, som jo sådan set er den, det hele handler om i dag. Og jeg ved sgu ikke helt, fordi her... Der har jeg en masse guldtuben-statuetter. Jeg har den der, jeg fik fra YouTube, da jeg ramte 100.000 subscribers. Altså den der, det er faktisk bare en sparegris. Jeg synes bare, den ser fed ud, og så passer den lige med guld. Og så står der også, jeg ved ikke, om I kan se den, der står sådan en glas-ting derovre. Åh, I kan godt se den. Den er fra Teenage Awards 2016. Herover tænker jeg lidt, at jeg kan placere den her. Det lyder også, ja, det er også meget selvgladet. Det er meget arrogant gjort af bare vise alle mine awards. Men jeg er taknemmelig, jeg er så glad, og det er jeres skyld, at jeg har vundet den. Hvad hedder det? Jeg tænker, den skal stå her. Men vi skal lige have flyttet nogle falske planter. Se, hvis vi nu gør sådan her, og kan vi så ikke placere den? Åh, nu vender den selvfølgelig forkert, vi skal lige have teksten frem. Sådan der. Kan den stå der? Det er ikke meget fedt. Så står den der med natholdskoppen og vores YouTuber. Jeg ved sgu ikke. Ja, måske skal jeg lige... Det kan også være, at det er fedt med den der, fordi den er, har den her form. Den så står ved siden af den her silver button. Det ved jeg ikke, det skal jeg lige finde ud af. Men indtil videre, så er det nice. Og tak for den her pris. Men nu, mine damer og herrer, det er en meget underlig vinkel det her. Der vil jeg sige tak for, at I så med. Jeg håber, I synes, det var fedt. Jeg ved ikke, hvor meget der har været over den her blog. Om der har været nok spændende ting at se og sådan noget. Men det er lidt svært at vise noget til sådan et show her. Men alligevel så tænker jeg, at det er vloggen skulle op her på Second Channel. Hvis du er ny, så husk også at tjekke min main channel ud, for det her er også kun min second channel, hvor jeg bare uploader sådan lidt hverdags forskellige ting. Så hvis I kunne lide det, så smid et like og skriv en kommentar, eventuelt, hvis I har lyst. Og så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I har min bog. Det kunne være nice at se, hvem er derude, som har den. Og så ses vi forhåbentlig bare i min næste video her, eller på min main channel.